Del 3 fokuserer sådan set overgangen, og overgangen det er nok den største udfordring ved en strict muscle up. Og det er hverken udelukkende triceps eller ren ryg, man aktiverer. Det er sådan en blanding af begge dele, tilsat noget underarm og musklerne omkring albueledet. Og det er derfor ikke nødvendigvis en bevægelse, man finder ret mange vejledninger på i et almindeligt fitnesscenter, da både ryg- og tricepsøvelser ofte stopper sådan ligesom før den her bevægelse den igangsættes. Den første øvelse, man kan lave, er sådan set et træk med en elastik. Og trækket skal foregå helt op fra en pull-up position, således at man har den her idé om, hvor man trækker fra og hvor den skal hen. Og det vil sige, at det er ikke en traditionel 90 grader vinkel, ligesom hvis man laver tricepspres. Fokus det er sådan set at holde albuerne og elastikken tæt på kroppen, så man aktiverer flest muligt af de her overgangsmuskler, hvis man kan kalde det det. Fokuserer sådan set det område af trækket, der netop er mest hårdt, det vil sige, hvor både ryg og triceps hjælper mindst muligt. Øvelse 2 er negative bar dips. Når man ikke længere kan gå ned i et dip, og man falder mod jorden, lige præcis der skal sådan set fokus sættes ind. Ideen med negativ belastning er egentlig at presse grænsen for, hvornår kroppen falder, og til sidst kan man egentlig holde den, og endda måske lave repetitioner i overgangen, det vil sige, hvor man bare går lige op og under baren.